så korte benene, når han gik ned ad gaden. Så kunne han kun bruge det ene, der havde vi balladen. Han kom ikke særlig langt, han stoppede op hver enkelt skridt. Og han hinkede det mest af vejen, mens han tænkte sin. Både om sig selv, så sandelig også om alle andre, som der fes afsted lige så hurtigt som geparder. For det meste fik han nys om, hvad der skete udenfor. For det er klokken 7, der var meget at være bange for. Der var sket dit og dat, der var meget få gode nyheder. Og alt han fik at vide var om ekstremister og salpeter. Så det passede meget fint, at han ikke behøvede gå uden for sin dør, det kunne han ikke bære at se på. Hele verden gik neden om og hjem, så han så Morten Kork på DVD hele dagen derhjem. For han fandt en masse tryghed, når han sad og så dem. Og mindes dengang Danmark ikke var helt så slemt et land at leve i. Det eneste, der bekymrede os, var om Ibrahim kom først i mål, og sejren var vores. Så en dag så han et afsnit af gamle Danmark, chokeret da han så, at det aldrig var sådan, kun på film, der var en del at skylde på. Krigen var netop overstået, og vi skulle vælge side. Det var absolut slet ikke noget, som at vi ikke ved. Men vi valgte dog Vesten og imod Rusland. I den kolde krig, der havde Rusland og ret tæt på Tyskland. Og alle havde tyskerne lige efter 45. Det er vel en menneskelig reaktion at lade sig røre. Hvad nazisterne de gjorde, det var absolut ikke køn. Der var godt nok modstandsfolk, men mange af os var bare til møn. Og da han så det, så skød han sig lige midt i panden. Hans Danmark fandtes ikke, så han gik helt fra forstand. Og han følte sig så ynkelig, og hans korte ben blev endnu kortere. Hans liv det ville helvede, og hans fremtid endnu sortere. End han kunne holde ud af tænke på. Så nu ligger han ved kirken, ingen kommer så på. Han blev lagt ned, for han kendte ingen andre. Ingen sjæl til hans begravelse, kun en præst og en far.